du, at træningen har været god? Jeg synes, det har været sjovt at prøve noget nyt, fordi jeg har gået til almindelig dans, men det har været sjovt at prøve noget nyt og møde nogle nye mennesker. Hvad synes du? Nogenlunde det samme. Det var sjovt og hårdt og spændende. Hvad var det bedste? At møde så mange nye mennesker. Jeg synes, det var det bedste, var at lære noget nyt dans og høre andre folks idéer og være sammen med nogen, som man aldrig har mødt før. Hvor kom det lige?